Okay, hej alle sammen. I den her video tutorial skal vi lære at lave en detail view app. Vi går flux i gang, starter Xcode. Vi laver et nyt Xcode project. Jeg bruger stadig Xcode version 6.4. Vi laver en single view application, og jeg kalder bare min for detail view app. Super originalt. I kalder selvfølgelig bare jeres for lige hvad jeg har lyst til. Smider på skrivebordet, og så er vi i gang. Alright, til at starte med går vi over og sletter den her view controller. Vi vil gerne lave alt fra bunden selv. Derefter går vi ind i main.storyboard og sletter vi også den her view controller. Hvis vi kigger ned i vores komponentliste og søger efter en table view controller, så skal vi bruge den. Så den dragger vi ind i vores storyboard. Okay, det næste vi gør er at trykke på den her celle. Gå herover og så give den en reuse identifier. Jeg kalder bare min for cell. Så skal vi have en klasse til den her view controller. Så vi højreklikker på projektet, trykker new file, skal have en cocoa touch, og jeg kalder min for master view controller. Og husk at det skal være en subclass af UI table view controller. Alright, create. Okay, og her er der en masse kommentarer, som vi lige skal have slettet. Den øverste metode her behøver I ikke slette, den skal vi bruge, så den lader bare være. Ellers så sletter vi alle de andre kommentarer, så vi har lidt arbejdsplads. Alright, så vil jeg være der. Okay, til at starte med vil vi gerne lige have vist lidt data i den her tabel. Så vi laver lige en arrayliste, der indeholder lidt data. Så jeg laver bare en array, kalder den for data. Og jeg er ked af det, men det kommer lige til at tage et øjeblik det her. 1, 2, og I kan selvfølgelig bare skrive lige præcis det I har lyst til. Jeg er bare så original og skriver nogle tal. 5, 6, 7, 8, og 9, og så er vi ved at være der. Whoops, 10, skulle vi lige have 11 med? Det gør vi, bare for at være irriterende. Super, så har vi lidt data, vi kan smide i vores tabel. Det næste vi skal udfylde, det er den her number of sections. Der skal kun være én sektion. Number of rows in section skal svare til størrelsen af den her data array. Så vi siger data.count. Alright. Hernede skal vi bruge vores reuse identifier. Så den skriver vi cell. Og så kan vi konfigurere vores celle. Så vi skriver cell.textLabel.text. Det skal være lige med vores data array. indexpath.row. Alright. Inden vi kører vores program, for lige at teste og se hvordan det ser ud, der går vi ind i main.storyboard. Vi skal altid lige huske at hooke vores Swift klasse op på view controlleren, så vi trykker her, går i vores identity inspector, trykker class, og så ser vi master table view controller. En anden ting er at vi lige skal trykke på vores view controller en gang til. Så trykker vi herover på vores Attributes Inspector, og så skal vi lige scrolle lidt ned, og så klikke den her Is Initial View Controller, så der kommer en lille pil herover. Det betyder bare, at det er den her View Controller, som vi vil vise først, når vi starter og kører programmet. Så vi prøver at køre det og se, hvordan det ser ud. Build succeeded. Det er vi glade for. Alright, og I kan se, at vi har alle vores 11-tal her. Jeg skal ikke tage af, at det presser lidt op i toppen her. Det skal vi nok ordne lidt senere. Det vi gerne vil, det er, at hvis vi trykker på en tilfældig en, så skal vi blive lidt videre til en ny side, hvor der også bliver opdateret et label, hvor der så skal stå 9. Så skal der være en mulighed for at gå tilbage, og man kan trykke på endnu en osv. Så det skal vi til at lave nu. Alright. Måden vi gør det på, er ved at starte med at finde en ny view controller. Så vi søger ned i vores komponentliste, smider en helt almindelig view controller ind ved siden af. Okay. Vi skal lige have lidt mere plads, så vi kan se hvad der foregår. Vi trykker på vores master table view controller. Så trykker vi control og dragger over til vores nye. Vi laver altså en segue, og vi skal bruge den her en show segue. Alright, og ligesom vores celle før, skal den her segue også have en identifier. Så jeg kalder den show detail. I kan kalde den for lige hvad jeg har lyst til.
Her kan I gå ned og ændre, hvordan I vil have den præsenteret. I kan prøve at lege lidt med det og se, hvordan det ser ud. Jeg har bare valgt den her show. Alright. Den her view controller, den giver vi lige en lidt anden farve. Et eller andet hurtigt, så vi kan se, hvad det er, der foregår. Mørkeblå, det er meget fint. Alright, så skal vi lige have valgt et label. Smider vi dead center her i midten. Sådan der. Vi skal lige have ændret størrelsen lidt. Vi giver den en størrelse 32, og vi kan også give den en bold style. Sådan der, så skal vi give den lidt constraints, så vi siger center horizontally og center vertically. Og så vil vi gerne lige trykke på den her trekant TIE Fighter hernede og sige update frames, så størrelsen også passer. Det aller sidste vi vil med den label, det er lige at gøre skriftstørrelsen eller skrifttypen til hvid. Sådan der. Så har vi vores view controller. Så skal vi bare have lavet en klasse til den. Vi går ind og højreklikker på vores projekt, trykker new file, iOS source, code touch class. Og det her gang skal det ikke være en subclass af table view controller. Det skal bare være en helt almindelig view controller. Og vi kalder den for detail view controller. Og vi siger create. Alright. Så skal vi lige have hooket vores label op til den her klasse. Først så sletter jeg lige alle de her kommentarer, så vi har lidt arbejdsplads. Jeg åbner min assistant editor. Giver lige lidt mere plads. Trykker her, siger recent files og main storyboard. Så tager vi og control dragger vores label ind i vores detail view. Og det kan I så se, det kan man ikke endnu. Så det vi lige skal huske at gøre, det er at trykke på den her view controller. Åbne her for inspektoren. Gå over i identity inspektoren. Sige class. Tildele vores detail view controller. Sådan der. Så kan vi trykke vores label. Control drag den over i vores Swift klasse herover. Jeg kalder bare min for label. Således. Det aller sidste vi skal i den her klasse, det er lige at lave en variabel. Så vi siger var text skal være typen string, og det skal være en optional. Så skal vi bruge en metode, der hedder view will appear. Super.view will appear animated. Alright, super. Det vi så skal gøre, vi skal prøve at se om den her tekstvariabel, den indeholder noget. Og hvis den gør, så skal vi klistre det på den her label. Så vi laver det, der hedder en if let. Så if let text, eller lige med text. Det vil sige, hvis den her tekstvariabel indeholder en værdi, så vil vi gerne klistre den på vores label. Så vi siger label.text er lige med tekst. And that's all, folks. Det er alt, hvad vi skal i den her klasse. Alright, så går vi tilbage til vores master table view controller. Her er der en til metode, vi skal bruge. Det er sådan, at table view controller har en metode, der hedder, hvis vi starter med at skrive table, så kan vi se alle de metoder, der er. Der er den, der hedder did select row at index path, og det den gør, det er, at hvis brugeren taster på en af de her rækker i tabellen, jamen så vil den her metode blive kaldt. Og jeg skal lige lægge mærke til, at der er også en, der hedder did deselect row at index path. Den skal I ikke vælge. Det er et rigtig dårligt valg. Det har jeg gjort masser af gange, og skidtet kommer ikke til at virke, og tit og ofte finder man aldrig ud af, hvad det er, der er i vejen. Så det er den, der hedder did select row at index path. Så den vælger vi. Okay. Det vi gerne vil, det er, at vi vil gerne lave en segue. Vi vil gerne performe en segue, så vi kommer over til en ny side. Så vi siger perform segue with identifier. Og vi havde lavet en identifier, og den kaldte vi for show detail. Så den kopierer jeg lige her. Den skal vi bruge nu. Så den smider vi herind. Paste. Og vi vil også gerne vide, hvad er det egentlig for en række brugeren har tastet. Og det er altså den her index path, som vi kan bruge til den. Så den vil vi gerne sende med over. Man kan gøre det her på mange måder, men det her det er i hvert fald en måde at gøre det på. Så her som sender, der skriver jeg index path. Alright. Så er der sådan set tilbage bare en metode, vi skal gøre. Lige før segwayen sker, kan man kalde en metode, som kan hjælpe dig med at opdatere nogle ting på den side, du gerne vil over på. Og den hedder prepare for segway. Så det er altså en metode, der bliver kaldt lige før den her segway den sker. Det der så skal ske her, det er at vi skal
have en reference til vores detail view controller. Måden vi gør det på er ved at sige if let destination VC, det står for destination view controller, er lige med vores segue dot destination, skal jeg også lige stave rigtigt, så vi kan få autocomplete til at hjælpe. Destination view controller as detail view controller. Sådan der. Og det her ballade egentlig går ud på, det er, at den her destination view controller, det er en reference til vores detail view controller. Og når vi har en reference til den, så kan vi jo opdatere det label, vi lige har lavet. Den vil gerne have en option. Der gik min hund lige amok, det er jeg ked af. Alright, når vi har det, så kan vi simpelthen gå ind og sige destination vc dot text. Det er jo vores variabel, vi har lavet i vores anden view controller. Skal være lige med vores data. Og herinde, der vil vi jo gerne have den index path. Og det er faktisk den variabel, vi sender med som sender herover. Det er den index path. Så før vi begynder at gøre noget, der laver vi lige et mellemrum heroppe og gemmer den i en lille hjælpevariabel. Så vi kalder den lad os kalde den row selected. Det er altså lige med sender. Og det skal være as. Og det skal være ns index path. Sådan. Det vi så lige skal gøre, det er at sætte en parentes omkring det. Bum. Og så siger vi dot row. Sådan der. Super smukt. Så har vi vores row selected, og den kan vi sætte herinde. Row selected. Alright. Så skal vi prøve at køre og se, hvad der sker nu. Altid spændende. Okay, vi har stadig de samme tal her, der er ikke sket noget. Lad os nu prøve at trykke på en af dem. Lad os tage 4. Alright, så kommer der den her op. Fedt, men I kan godt se, der er ikke nogen, den skal vi ikke bruge. Der er ikke nogen mulighed for at komme tilbage. Jeg egentlig sidder faktisk rimelig meget fast her. Og det vil vi jo gerne sørge for, at man kan komme tilbage, så vi kan trykke på nogle af de andre. Og det er super simpelt. Den måde vi løser det på, er ved at gå ind i main.storyboard. Så går vi over og kigger på vores master table view controller. Trykker på den, markerer den, går op i editor, siger embed in og i navigation controller. Så kommer der en helt ny controller her. Alright, og I skal lægge mærke til, at der er sådan en topbar her, som også bliver vist på siden. Så det gør, at vores celler inde i tabellen ikke bliver så mast op i toppen. Så lad os prøve at køre det en gang til at se, hvad der er sket. Prøv at se, nu er der blevet lidt mere naturlig plads, og man kan selvfølgelig give den en titel heroppe, man kan smide nogle knapper, eller hvad man har lyst til. Så nu ser det også lidt bedre ud, så lad os prøve at vælge en af dem. Lad os prøve at tage 3. Prøv nu at se der. Ser det ikke bare godt ud? Vores label er opdateret, og vi har fået sådan en back-knap heroppe. Så vi kan gå tilbage. Vi kan sige 7. Sådan der. 9. Jamen altså, det føles simpelthen så godt det her. Alright folks, det var en meget simpel udgave af en detail view controller. Man kan selvfølgelig customize den og style den, som man har lyst til. Man kan smide nogle billeder ind i cellerne og noget mere tekst. Og her der kunne man også smide nogle billeder ind. Og man kan gøre lige hvad man vil. Det her det er nok det absolut minimum, man kan gøre med en detail view. Men det er bare for at få ideen af det, og jeg håber, at I synes, det var en fed video. Jeg håber, I får noget ud af det. Jeg håber, at det har løst nogle ting op i jeres hoveder. Så det var egentlig alt. Jeg vil smutte igen. Ha' en god dag.